Mor, jeg hader altså bare at tage bussen om morgenen. Det er også virkelig træls. Ja, jeg gider det ikke mere. Hvad vil du så gøre? Jamen, vil du ikke købe en bil til mig? Ej, men jeg kan give dig de penge, jeg giver til buskort hver måned. Men det er jo ikke nok til en hel bil. Du må undersøge, hvad du har råd til. Jamen, så vil jeg gøre det. Tak. Jamen, så tror jeg, at jeg tager ned til bilhandleren. Jamen, vi ses. Hey! Hey, hvad så? Jamen, det er dejligt, du kan komme her og kigge på bilen med mig, hva'? Ja. Ja, det var fedt, man. Fordi jeg så skal jeg komme her helt selv. Jeg er simpelthen ikke overskud til det. Hvad synes du om den her? Jamen, jeg synes, den er rigtig fed. Altså, vi har også selv en derhjemme, så... Nå, ja, jeg er klar sådan en. Hej. Hej, Mark. Jeg er bilforhandler her. Hej. Ja, jeg hedder Benjamin. Ja. Hvad kan jeg så hjælpe jer med? Jamen, jeg skal have en bil. Ja. Hvor meget må den max koste? Det er 15.000, vi er oppe i. Okay. Ja, så har vi sådan tre alternativer her. En Peugeot 206 og Ja. en Mitsubishi Charisma herovre, og så en Skoda Fabia. Ja. Den her, den koster 15.000. Og Skodaen, den koster 12.000. Og Mitsubishi, den koster så 10.000. Men altså, jeg vil klart anbefale den her Peugeot. Det er den hurtigste, og den har kørt 40 km. Det eneste, der er galt med den, det er måske, at den ikke lige har nogen airbag. Ingen airbag. Hvad betyder det? Ja, altså jeg synes det er fedt. Men det kan være, at jeg lige skal... Det kan være, at jeg lige skal hjem og tænke over det. Ja, jeg tager lige med min mor. Jeg tror gerne, hun mener over det. Ja, okay. Så er det sådan en stor køb her. Ja. Jamen tak for det. Så går vi hjem og... Så ser jeg frem til at høre fra jer. Vi tager bussen. Og så ses. Hvad så mange? Hvad for bil? Hvad for en bil, hvad skal vi? Ja. Jamen, jeg tror, det bliver den der til 15.000. Den der 206. Jeg synes, det var rigtig fed, og jeg tror, den er mega hurtig. Jamen, det er så ikke. De gør valg. Ja, jamen, så det er nok det, jeg gør. Så går jeg lige hjem og tager den med modder. Så kan jeg se, hvordan det går. Ja, hun skal nok blive. Hun er nok hjem og overtale. Ja, det er for det altid. Jamen, jeg har besluttet mig for en bil. Det var da super valg for din. Jamen, det er den her. Den koster 10.000, men der er godt nok ingen airbag i. Skulle du ikke have den? Du bliver nødt til at vælge en anden. Jamen, ved du hvad, så vælger jeg den anden her til, den koster 12.000. Så tager jeg ud og kigger på det i morgen. Hey, det var Benjamin, ikke? Jo, goddag. Dejligt at se jer igen. Ja. Nå, har I så besluttet jer? Ja, vi har lige snakket med de gamle, og så kom frem til sådan en Fabia, det var da egentlig godt. Ikke den her over. Nej, det er airbag, der det var sådan lidt for... Nå ja, det var helt sikkert. Så I går med den her over? Det gør jeg. Ja, det er også et godt valg. Det koster det så 12.000. Ja, 12.000. Det får du bare. Ja, så tak for handlen. Ja, tak for det. Så går vi ind og ordner papirarbejde. Yes. Vi ses. Så er papirerne klar. Jo. Og nøglerne her. Det ser godt ud. Så håber jeg, at du bliver glad for din nye bil. Hvor du er. Tusind tak for det. Ja, det var også lidt. Så fortsæt god onsdag. Vi ses. Hvad synes du om den nye bil? Jamen, jeg synes, jeg er glad for den. Jeg synes, det er rigtig fed, mand. Altså, det drejer godt, og ingen rensler. Fed. Enig. Ja, jamen, det er godt overvejelseskøb. Ja.